Ej, Ditte, du har bare sygt meget krøller. Ja. Jeg har lige taget... Prøv at se. Du har bare Hermione-hår nu. Helt vildt. Du må ikke slippe. Nej. Hygger du dig, Trine? Må jeg zoome ind? Du ser mega sød ud. Nej, jeg Jo, du gør. Se, hvor sjov. Hov. Wow, dit hår, det var mega stort. Ja. Var der grise? Han var bare syg. Eller så jo, der var det. Hvorfor gør du ikke så sjov ud? Det gider jeg ikke. Ditte. Du ser sjov ud i forvejen, du ser sjov ud. Hvad? Har du en kop eller et glas? Fortæl ved min mund. Få mig vand. Hvis jeg må smage af det. Det er fandme grimt, det der, Lasse. Må jeg også smage? Det er det. Den er rigtig god. Nej, så tænkte jeg at skulle udfordre hinanden til i aften. Så højst skal være sine hænder i pisse. Ikke tage sådan nogle billeder, der kan Nej, I sagde jo, at jeg ikke andet, når I var nøgne, så skulle jeg gøre et eller andet. Nå, vi skal bare lave nudler, tror jeg. Lave nudler nøgne. Ja, så skal vi bare så spise dem. Nøgne. Okay. Og Tegan, han Det spiser bliver bare fandme træt, hvis man spiller det, ikke? Tegan har jo bare så meget imod det, det er virkelig fedt. Jeg forstår mig. Nej, det Og er så så sidder han selv med bukserne nede og laver et eller andet, og så kigger over på dig. ikke. Han er lidt okay at svinge med pikken, men bare ikke vil gå nøgne rundt, det synes jeg bare på. Det er bare for mærkeligt. Hvad siger han? Det var sagt det der, Dan han fortalte. Hvad var det, Dan fortalte? Det fik vi aldrig at vide. Det var fordi, han De kan da aldrig kammerat, som... Bla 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 bla. Nej. Bla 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 bla. Nej, han ud, hvis det er. Ej, det er min guitar. Men det skulle da godt holde til det. Og Lasse, Spen. Og Lasses sten. Nå, fortæl nu. Luk lige døren. Nej, det gider han ikke med. Hey, det er kaffe. Det er cola, Sammen mand. med en sten. Hvad var det, han sagde? Jeg skal i bad. Hvem? Dan? Men det er jo fordi, at det Ja, jeg står Bla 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 bla. Jeg tænker bare ikke på, jeg tænker ikke længere end 5 minutter. Det er fordi, Dan han kendte engang en, der boede til leje Hvorhenne? i... På Hawaii. I restauranten af den gyldne rej. Det er ret relevant, hvis du nu Okay, det var i Vejle. Han boede til leje i Vejle. Okay. Leger vi bare. Og... Lyver du for? Nej, det var i Vejle, okay? Det var ikke skide i vejen. Hvor var det? Hold nu op, Rasmus. Det var i Helsingborg. Helsingborg var det. Han boede så til leje i Helsingborg. Undskyld, jeg tog så meget. Kan det ikke være lige meget for helvede? Han burde leje det her sted, ikke? Og så, Og så, nej, nu skal jeg fortælle. ham der lejeren, ikke? Han havde sådan en nøgle, så nogle gange så kunne han bare finde på at låse sig ind, og så bare gå rundt hjemme ved ham sådan. Og tænker han, fandme nej, det gider jeg da ikke. Så tænker han, det plejer nogenlunde at være her, han gør det. Så smider han bare tøj, så giver han bare rundt nøgen sådan. Så da han kom igen og låste op, det er bare sådan, hej Bjarne, hej, kom indenfor. Og de kan da kramme ham og sådan noget, Ja, mens han var nøgen. det er han var nøgen. Er det ikke fedt? Så derfor så gjorde han det aldrig mere. Gør det ikke? Nej. Hvor sjovt. Det var ret sejt gjort. Hvorfor fanden gjorde han altså det? Det var da mærkeligt. Det var fordi, det var i Helsingborg. Der sker mange sjove ting. Hvor ligger Helsingborg egentlig? Op På mod Sjælland. Jylland. Nej, på Sjælland. Er det Helsingborg, der ligger der? Nej, Helsingborg gør også. Helsingborg ligger lige 20 km fra Helsingborg. Er det ikke der, den der gruppe? Nej, Undskyld. det er i Odder. Du ser intelligent ud. Nej, det er sådan. Er det Roskilde? Det er Roskilde. Take mit guitar. Jeg har ikke engang været i Roskilde. Jeg er fandme ældre. Jeg har aldrig været i Roskilde. Jeg er fandme ældre. Det er den der gamle Holger Dansk.